Boys and girls, vi er tilbage på kanalen. Lidt spontan intro med på Banemøllen Strand. Klokken er, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald mandag. Lidt over to. Lidt over to, og Jeppe han spurgte mig før, Mads, vi kan tage ud og rejse i morgen. Ja, jo. Det var for sjov. Der, altså, det, jeg, 30% af mig mente det, men det var primært for sjov. Men jeg tænkte, det kan vi godt om nu siden. Snakker vi om det, når vi bestiller rejse til Pyberen i morgen. Nej, jeg flyver i morgen aften. En lille update herfra. Bag på kanalen og begynd gas. Og ja, de næste klip, vi ser, det er fra en ordentlig kamera, og også der på vej til. Alright boys and girls, lidt mere spontan næste klip. Går fra at bestille til nu, vi er altså i Kypern. Og som I kan se, så er der en lækkerhed rundt i baggrunden. Tænker måske, hvordan fanden er han kommet? Var det kun mig og Jeppe, men det var det også. Og så Krøjsmanden, han skrev til byen aften, sagde, det kan jeg ikke blive, så rejse morgen, sagde han. Vi så med, og så tog Krøjs med, og en anden gedder også. Vi har Jeppe, og vi har Gramgedden. Vi har to buggies, ATV'er, hvad fanden de er. Vi har lejet en mansion, det er huge. 15 soveværelser, vi er fire mennesker. Det går galt. Det var selvfølgelig ikke nok med hotel til DC Gram, så de har selvfølgelig købt den her 500 kvadratmeter mansion, så det er der, vi skal ud nu. Og som I kan se, vi har hyggebuggies, vi har lejet her. Og igen, Jeppe, venter på Jeppe. Fuck, jorden er varm, mand. Fuck, ikke konstant altså, på Jeppe, mand. Vloggen starter lidt spontan, gutters, men vi er altså her i mellem 3 og 6 dage. Vi har 3 dage først, vi er over at forlænge lidt, så der er en masse grinerende ting, så må vi følge med. Vi landede i går klokken 2, og mig og Krøjs tog det kloge valg, lev hjemme. Kram og Jeppe skud, og nu taler Gram prisen. Boys and girls, så tog vi frem ved huset. Så sagde jeg, ja, med død. Ja, det er hus, der ligger der, og vandet ligger lige dernede. Ram, du er klar til at drikke 5 dage i streg med, ikke? Ja, jo. Er du okay? Vi kørte fucking 300 med magt der. Vi er ankommet til villaen. Vi har parkeret vores to buggies her, og bagved er huset. Ah, shit, mand. Kan vi lige prøve at høre, om Gram og DC har ramt millionen? Hvad er millionen, Chris? Afbudsrejsen, bro. Det er fandme skidt, bro. Kan vi lige ramme en roomtour eller noget? Hvad fanden er ude med en dør herovre, mand? Shit, der er en åbner også nøjeren, hvis det sker der. Hovedet, man. Fuck, jeg tror det er. Vi skal se soveværelset. Jeg skal have elevator! Hvor er det sindssygt? Kraftet med elevator. Hvad sker der? Hvad sker der? Vi skal op på anden vores. Vi skal op på anden sal. Vi skal op på anden sal. Fucking elevator. Hvad sker der? Der er tagterrasse. Prøv lige over en kyv. Det er en lille smule bedre end det hotel, vi bestiller afbudsrejsen. Altså værelserne er gigantiske. Kæmpe dobbeltseng. Toiletter til alle værelser. Terrasse til alle værelser. Dobbeltseng til alle værelser. Fuck et sted. Så vi DC, er vi tilfredse med stedet? Ja, det er huge. Fuldstændig hjernede villa. Liv ud af stranden. Prøv at bare lave en lille hyggebestilling. Ikke bror, mand? Det blev også det blev til en lille smule her. Har vi i hvert fald lige til næste par timer. Alright venner, dag 2. Maja Gramovic ligger helt knæst her. Rimelig fucking døde. Der er ikke noget hente noget mad. Du er rimelig vild i går. Vi drak rimelig fucking meget. Der havde ikke mit kamera med desværre i byen. Det glemte jeg. Sådan der, når man ikke er noget YouTube-nag, gutter. Så skal man lige huske de ting igen. Dag, der står der så på pool party senere. Ja, bare følg med. Hør, hvor man. Der er muffegiderne altså kommet hjem med mad. Der er den spæse, Krøjs. Der er gyros. Der er spyd. Vi er på taxa. Vi skal til poolparty og se, hvad der sker. Vi var der i 10 minutter. Det er ret på. Der er fucking mange mennesker, som vi ser. Men så er det 2 timer på alkohol. Det skal vi ikke bruge til at skide. Hvem er snapper, så skal vi en gas i aften. Som er sgu fede gutters, sidder de her ud til vejen, spiser carbonara, lasagne. Hvad er du sådan et krøj sit? Jeg kommer jo lidt for sent, når du skal se den af. Lækkerheden. Og så skal vi altså hjem. Drik lidt. Det er jo byen jo, der kalder. Når man sammen med Jeppe Nølgaard Nielsen. Krøjs, du kan se det hele havet, mand. Det vil vi gøre. Alright venner, vi fik spist, og nu er det drikketid igen. Ubehageligt, men det er det jo. Den er blok, det er meget druk, men det er også lidt en druktur, hyggetur med drengene. Hvad skal der ske i aften? Ramu? Melomel. Hvad skal der ske? Skal det lækker. Hvad skal der ske? Hvad skal vi lave? Good. Bund eller pedal? Bund eller pedal? Bund eller pedal? 3, 2, 1, nu! Ja! Fuck! Jeg har også aldrig færdig. Alright venner, dagen efter, byen, rineren, og vi har fået et lille hyggebesøg af verdens hvideste mand. Ja, jeg fatter ikke, hvad der får. Du skal lade være med at gå og gøre sådan noget der. Hvad er det der? Hvad foregår der? Det er fordi, at jeg er med at starte en YouTube-kanal op. Starte en op? Ja. Men har du ikke allerede en? Det var lidt en joke. Der er en reel mulighed for, at Mads Gottlieb uploader en video før, tror jeg. Den er kommet op før, tror jeg også. Hvor krammerne? Er du også med alle mennesker sammen? Føj! I skal ikke endnu! Kirsberg, hvad fuck? Dag fucking 4. Vi er der. Vi har fået Tobi med. Tobi er kommet tilbage. Tobi er ude for at dræne af. Det er den mirakel her på kanalen. Jeg har aldrig set før i verdenshistorien. Sådan cirka. Lille også med. Er du klar, Camilla? Ja. Kan du prøve at bunde den der? Ja, det er lige snakket om. Ja, flot. Hvordan er Tobi jo? Du skal ikke altså trænge dig, skat. Hvad sker der? Okay, du er verdens bedste, jo. Vi er blevet solbrændt i dag, men det er pisse lige meget. Let's go. Hvem er lækkert? Krøjs eller Tobi? Krøjs. Hvad siger du til, at din dame lige har sagt, at Krøjs er mere smuk for dig? Ja, min dame sagt, at Krøjs er mere smuk for mig. Okay. Jeg fatter ingenting, jeg vil sige. Prøv at høre. Kom, vi kurser, jeg vil. Skille, vil vi. Hvad lever det? Åh, det er på Nordlandet.
Alright, dagen efter Boys and Girls. Vi er på vej ud af villaen til Skifilla. Det var en rimelig heftig aften igen i år. Dag er Champions League-finalen, hvor Tottenham desværre ikke er med. Ikke se frisk eller jeg har bare slet ikke haft tøv med nogle dage. Kun til alle dage. Jeg har det virkelig lavet. Så er nok meget godt, hvordan folk har det her i dag. Vi skal til næste villa. Den får I se. Så sidder bankrøg. Hvad sker der så? Jeg kan bare se sparket til den. Fuck, det er stedet. Jeg gælder bare sådan en hak der. Vodka for satan. Får vi betale for rengøring og sådan noget der? Og vi er ankommet til det nye hus. Også en rigtig flot villa med en egen pool og hele lortet. Vi kan dog først tjekke ind om 4 timer, vi får lov til at sætte vores ting her. Vi skal køre rundt med dem. Det ser fucking lækkert ud også. Fuck, det er lækkert, man. Det ser super, super udmærket ud. Ved du, hvor du skal hen? Hold nu kæft, bro. Lad mig være med at gå, mand. Ja, det er som sagt huset, som vi har booket nu. Ikke lige så kæmpe som det andet, men det andet var også gigantisk stort. Jeg vil stå lige overveje livet, man skal op i eller ej. Er du nøje nu, bror? Vi chiller i dag. Der er Champions League finale i aften. Vi sender Simon bare i aften. Det er, der sker. Og venner. Ny dag. Ny druk. Og Krøjs, for 2 minutter siden, der ville du ikke drikke. Jamen, det siger vi skal drikke. Så bliver 2 minutter drikke. Og så prøv at se, hvad indavlet Krøjs har lavet nu. Så er der en drink til alle sammen. Man har tømt en flaske shots i 4 fucking glas. Ja, og jeg har taget ansvar for holdet. Jeg tager den største. Og så må Mads tage den mindste. Og Jeppe og Gram må lige tilbage op her. Så det er bare med bunden. Kan man lige smage på den? Jeg vil sige, vi aftalte i går, at i går var sidste aften i dag. Og Jeppe, det var overhovedet ikke mig. Det er Kram. Det var ikke mig, bro. Ja, det var Jeppe. Jeg er altid klar. Skal vi bunde det her lort der? Ja, så er det klar. Vi bunder en flaske shots nu. Skål alle sammen. Skål. Jeg tror ikke, vi gør det. Fy for satan. Der kunne jeg ikke kraft sidde med. Kom nu. Så ja, jeg tænker, jeg tager jer med i sidste aften i Ayia Napa. Ja, den her vlog har været udelukket i druklisten, men ellers valgt, det var slet turen hjulet på, basically. Så se på klubben. Jeg krammer! Okay, det er mand, der klæder jer. Hvad sker der? Jeg kommer til at få den hele. Okay, rolig. Vi sidder og prøver at komme i stemning, og vi har lavet runde til den her tom. Og mig og Jeppe tog en tår hver. Jeg tog hertil. Ham har taget hertil. Den er halv. Vi kører. Shit, man. Det er dig. Det er mig. Okay, giv mig lige 10 sekunder. Du skal tage et ordentligt tårnet, så er det godt, ikke? Det kan være særligt mange tøver med. Skal du bare ikke blande alkohol? Bare ikke blande shots og øl og drinks og vin sammen, vel? Så. Det er godt. Det er godt. Hvor bor kopper det? De bor ikke i den her, tror jeg. Sorry. Jeg vil sige, Gram kan jo den der, men jeg lægger den på 3 runder. Det er 9 tår i alt. Vi er lige ved at spise, og det er fucking hårdt at drikke. Er det samme med vodkaen eller hvad? Kom nu lidt, man. Kom nu lidt.